Hvordan synes jeg om at gå på rådmandsgade skole? Mega godt. Grønne legeplads er mega sjov. Maden er god, og opgaverne er sjov. Var I glade for at gå her på skolen? Ja. Det føles meget mere trygt her ved det grønne. Alle de gode ting her i naturen. En af de ting, der rykker rigtig meget, det er jo alt det grønne, der er omkring. Der er jo rigtig mange børn, som ikke har prøvet at have hænderne i det grønne. Og det er lige til sidebenet, når man er på den her skole. Der er nogle forældre, der fik nogle gode idéer og fik lidt støtte udefra. Så fik vi lavet vores grønne natursti, og nu er der taghaver, og vi har bybier og endnu mere grøntsagsproduktion over på udskolingen. Undervisningen har selvfølgelig også naturfaglig teori, men størstedelen af den er, hvor de er op og bruge krop og hænder. Og eleverne skal faktisk helt fra spædestart være med til at bære jord op. Og så er der jo en hel år i køkkenhaven, hvor det bliver fra jord til bord, så ned i vores fantastiske madskole. Man er meget sociale på Rådmandsgade skole. Det er meget sådan, alle kender hinanden, alle er sammen og sådan noget. Vi er så heldige, at vi er på Nørrebro, som er så divers. Den uddannelse, de får med, den intelligens, de får med, som man ikke kan få andre steder. At være sammen med alle mulige forskellige slags børn. Det synes jeg er den største kvalitet ved den her skole. Altså jeg oplever i hvert fald en masse glade børn, og jeg har rigtig tit besøg af børn, som slet ikke skal undervisning, som bare hænger ud. Vi har meget rummelige klasselokaler. Vi har store vinduer, så sådan, der kommer masser af sollys ind. Skolebestyrelsen går meget op i, at sådan, vi har et godt klasselokale, og sådan, der er plads til alt. Skolen, det er bydelens børns skole.